er zoomet ind. Og det er fordi, jeg har fået så tæt på, det jeg har tændt. Hej, velkommen til Jason og Larsmans 31. YouTube-video. Vi skal prøve Dubai Chocolate i dag. Det skulle være det helt store. Den her bliver kort. Den bliver faktisk kort, fordi vi har kun fået en variant. Det har vi nemlig. Der er lige akkurat plads til den. Ja. Dubai Chocolate, det skulle være det absolut helt store inden for tiden. Det ligner, at der er hestepærer i den. Det gør det faktisk. Det skulle være chokolade med pistache. I alle de videoer, vi ser, der knækker de det. Og så... Det gør vi. Det gør vi ikke. Vi tager en kniv og skærer det, fordi at... Det er pisse tykt. Ja, også det. Det andet, det er for besværligt, eller hvad? Ja. Der er overhovedet intet... Sådan her kommer det til at se fuldstændig ud. Ej, der er chokolade kommer ud. Kommer det til at se ud, hvis det er, man skærer det med en kniv. Ikke dårligt, men heller ikke godt. Det er bare for svært at bide i. Jeg vil sige, at når du forstår på YouTube, er der ret meget hype omkring den her chokolade her. Det burde jeg ikke. Og det var også... Den smager ganske udmærket. Der er ikke noget der. Men jeg betalte 235 kroner for 200 gram chokolade. Overhovedet ikke lige... Men man skal gøre pisse dumt. Ja. Det er 2 Fortnite Crew, og det er ikke... Igen, chokoladen smager dejligt. Det smager også fint med det her pistache indeni. Men jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg kunne tage en tur i biografen, og igen, det er en bøf på en restaurant. Nej. Og Det her det er ikke en restaurant, og det der det er ikke en bøf. det kunne have været en bøf på en restaurant. Det kunne det. Jason og jeg, vi er ude i, at vi... Det der det er ikke en restaurant, og det her det er ikke en bøf. Ja, prismæssigt. Jason og jeg, vi er ude i, at vi har 2 videoer i fremtiden, som vi skal lave. Og så mangler vi faktisk inspiration til den næste YouTube-video. Så kom med nogle forslag. Og så er I mulighed for at være med i en af vores YouTube-videoer. Og ellers så bare like, subscribe eller smid en kommentar.